Nu er det snart tid til folkemødet. Jeg har et travlt program. Jeg har to ting, der er særlig vigtige i min kalender. I eftermiddag, der skal vi snakke om fremtidens bæredygtige turisme. Hvordan kan vi tage mere hensyn til de mange rejsende, som går op i bæredygtige fødevaresystem? Kan vi give dem bonus for at mindske deres madspild? For at spise lidt flere bælgfrugter, og måske for at deltage i dyrkningen af de mange bornholmske fødevarer. Med andre ord kan vi tænke på fremtidsrejsende, ikke som forbruger, men som en medskaber af et bæredygtigt fødevaresystem. Og i morgen, der skal vi snakke overlevelses- og selvforsyningsstrategier. Hvilken rolle spiller den offentlige forplejning? Kan den nye bornholmske bælgfrugtindsats spille en rolle? Og hvordan får alle de her ting ind i den nye bornholmske fødevarestrategi? Nu er det nok med snak. 60 km på Østersøen og 25 km kongeetappen fra Rønne til Alling.